tandlæst der på tur. Så er halvdelen af påsken brugt. Men nu skal vi også på tur. Ja, ja. Det skal vi. Vi skal ud i det blå, og det der, I kan nok høre lidt på stemmen, at... vi er lidt rustne, og vi er lidt rustne og snottet, og... Ja. Ja. Vi er sat godt til, eller har været i hvert fald. Det er blevet bedre. Det er blevet bedre. Ja. Så nu skal vi i hvert fald lige ud og nyde det sidste af påsken i Baloo her. Ja. Og vi skal prøve ned og se, om vi kan se lidt sort sol. Det har vi i hvert fald blevet enige om, at det ser vi ikke så tit. Nej. Så skulle vi tanke lidt op alligevel. Ja. Ja. Så kunne vi lige så godt tanke lidt op. Ja, ned ved grænsen, ja. Og så se, om der skulle være sort sol. Det skulle det også være på året, jo. Det skulle det også være på den tid her, ja. Vi prøver. Ja. Det er ikke lykkedes os endnu. Nej. Men vi håber. Det gør vi. Ja. Så vi vil også bare lige sige, at vi er på tur. Ja. Og glæder os til at... komme ud og prøve bilen endnu mere, kan man sige jo. Ja, og så ligesom få se, hvordan det hele fungerer. Og... ja, og jeg skal jo også have afprøvet faget. Ja, det skal du, ja. Ja, det skal... glæder jeg mig til. Og det skal jeg rent faktisk også. Ja. Ja, jeg skal også se, om jeg kan være der jo. Ja, ja. Det er spændende det hele. Ja, det er det. Og så samtidig med, så... skal vi også prøve at se, om vi kan lægge frit? Ja. Om vi har, hvor meget strøm vi har og sådan noget, det har vi slet ikke fået testet endnu. Nej. Det er ikke det voldsomme batteripakke, der er i bilen. Der er 100 amperes AGM. Så vi har noget, der ligner 50 ampere til råd. Ja. Og vi er jo vant til, okay, det er så med inverter og sådan noget, der er vi jo vant til at bruge 120 ampere. Ja, okay. Ja. Så jeg er spændt på, om vi vågner midt i nat og fryser for de fyre, der går ud, fordi der ikke er noget strøm og sådan. Nej, det tror jeg ikke. Men... nej, nu får vi at se. Ja. Men vi prøver at tage jer lidt med på den tur her. Og viser jer sådan lidt af, hvad vognen kan, og hvad vi... Hvis vi skulle se en lille pipfugl, så viser vi også lige det. Ja. Ja. Så vi tager jer med. Om at gå en tur. Ja, da hun skulle ud og røre sig. Ja. Og så siger jeg, så tænkte vi er i Tyskland nu. Så siger jeg, skal vi ikke prøve at gå til Danmark? Jo, og det gør vi. Det gør vi. Vi har ikke så langt igen, kan I se. Uha, det var dejligt at se, at der endelig var en resteplads. Og vi har gået langt og er trætte. Så må vi hellere ind og sætte lidt. Hvad siger du? Jeg siger ikke noget. Okay. Det ser så godt ud, det der. Det er ved at springe ud. Og vi har fundet dit. Yes, indeed. Yes. Jamen, det bliver en 4 kilometer. Eller en 5 kilometer. Ja, jeg tror mere på 5. Ja. Det bliver spændende. Jamen, det gør det. Ja. Men det blæser meget. Ja. Jeg er ikke sikker, at I kan høre, hvad vi siger, men vi laver et forsøg. Ja. Så, men nu går vi på dit og kan se en et til, hvor jeg i hvert fald kalde. Ja. Så vi er snart tilbage i Tyskland. Det er vi. Så er vi tilbage. Yes. Så fin gåtur. Jeg har sagt flere gange, men det var det. Ja. Og her der er lidt mere læge, det blæser ikke så meget. Men det er godt nok. Så vil jeg lige låse op her, så Jette kan komme ind. Så. 4,2. Ja. Vi får lige en spiljatsi her. Ja, og jeg er møgsuger. Vi har spillet 5 runder, og du har slået jatsi i 4 runder. Ja. Det kan jeg jo ikke hamle op med. Nej. Nej. Nu skal det afprøves. Ja, det synes jeg.
Vi kan godt nok gå heroppe og bag, men ja. Ej, jeg synes, jeg vil afprøve det. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Det glæder jeg mig også til at høre resultatet, om det er go eller no go. Ja. Det glæder jeg mig meget det til. Det gør jeg også. Så vi får se. Vi får se. Nu går jeg klar i hvert fald. Testing, testing. De indledninger og manøver. Ja. Synes jeg lige, vi skal prøve at gå ud og se med badet herude. Der er ikke meget at se herude. Virker det? Det dukker. Ja, det virker fint. Er det godt? Prøv lige at kigge på mig. Det er dejligt. Ja, det er skønt. Det virker. Godt. Så har vi taget stilling og skal se sort sol. Ja, der er mig. Vi sætter her på hver sin lille taburet. Men der kommer åbenbart busser og sådan noget også. Men der er mange mennesker op for at se. Så vi venter spændt. Ja, så er jeg kommet ud i regnvejr her til morgen, og det var da meget sjovt. Jette, hun sagde, at da hun stod op og rullede gardinen fra, der kunne hun se dådyr herovre, bag ved mig herovre på diget. Men det regner, og vi er faktisk meget glade ved, at vi nåede og fik set sort sol i går. Det var helt fantastisk at se de små fugle der, og hvordan at de fløj rundt uden at flyve ind i hinanden, det er vildt. Det er nogle fede formationer, de kan lave. Så men vi vil lige overhandle og så bytte en flaske gas, så er vi klar til at drible videre. Jeg kan se, der ligger faktisk temmelig mange hernede. Og hvis I er i tvivl om, hvor hernede er, så er det Aventoft. De ligger derovre og ja. Vi er faktisk sådan lidt over det hele, men det vigtigste, det er, at vi er der. Vi er på vejen igen. Det er vi. Ja. Og jeg er faktisk rigtig glad, fordi endelig lykkedes det os at se sort sol. Ja, endelig. Helt fantastisk. Det har vi jo prøvet at gøre nogle gange jo. Vi har taget tilløb til det, men det har ikke været lykkedes. Nej. Det gjorde det i går. Og fantastisk, imponerende syn. Og vejret var godt, og ja, jamen, det hele det spillede bare. Man kan så sige, at i dag der regner det, og det har de lovet, det skulle det hele dagen. Ja. Så vi prøver at se, om vi ikke kan komme lidt på jagt efter nogle små kurve. Vi skal på kurvejagt ja. Til Baloo her. Sådan, så vi har lidt, vi vil have system over, eller hvad kalder man det? Ja. Styre på. Ja. Så det er Det er målet i dag i hvert fald. Det er jo det, vi har tid til at rode med i dag. Ja.
Og så finder vi lige ud af, om vi finder ud af noget andet. Også det, ja. Man kan aldrig vide med os. Nej. Så, men forløbig, så går vi på jagt efter de kurve. Ja. Ja. Så er vi lige landet ude ved Kammerslusen. Der har vi ikke været før, så det vil vi lige ude og kigge. Ikke lige her, men jeg tror, der har vi ikke været med at kigge engang ned på stelpladsen dernede. Det tror jeg ikke. Nej, jeg kan ikke huske det. Det er ikke godt, jo. Nej, det er ikke god tegn. Nej. Men vi skal da lige hen og se, hvad det er. Det skal vi. Udforske området, når vi nu ikke har været her. Ja. Det ser meget spændende ud med restauranter. Ja, der er både restauranter det hele herude. Ja. Sommerhus eller kolonihaver, eller hvad fanden det er. Nej, det må være sommerhus. Ja. Jamen, vandet løber ud af. Ja, det må man sige. Kom vi lige ned, hvor vi kunne se, at vandet løber lidt mere her. Så men, det har jo regnet meget, så der er meget vand, der skal væk. Jette, hun er gået op her, så tror jeg lige, jeg følger hende. Jamen, så kom vi derop, hvor vi kunne se ud over. Og jeg kunne lige se de der små kide, der render rundt derovre. De render ret i og hygger sig og hopper og leger. Og ja, åh, hvor er de se. Søde. Men det er da et fint lille sted, de har fået banket ned her. Ål Sælges står derovre på det skilt der. Hvor meget? Ål Sælges. Nå. Fin slus, den der, synes jeg. Ja, den er helt grøn, den her trapbro, den skal vi lige man passe på. Man kan ikke lige frem sige, at det er klart vand. Nej, det er noget plummerlort. Ja. Vi skal da lige for evige os herude på slusen. Ja da. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men selv her, hvor det ikke ser vort ud, så der sjapper det. Så det er godt gennemvægt. Ej, men det har jo også stået med i stænger. Det har det da. Jette vil ud og se forerne, så der ja, går vi lige ud. Jeg skal lige ud og se de små kid. Ja, herhen der ligger der to. Jeg vil lige se, om de løver, når jeg kommer hen. Det kan jo godt være, at de ikke vil på video, jo. Ej, jeg har også lige fundet det mest sjappe lort at gå i. Nå. Se, hvor de ligger og hygger her. Hva? Hvor er de søge. Det var sjovt, da vi var i Norge, der levede de på vejene. Der ligger de rigtig og skutter sig. Jeg tror, Jette er på vej hen for at kigge dem også. Ved du hvad? Jeg bryder mig skutter om, de ikke har noget læskur eller noget som helst. Ja, de kan sagtens holde varmen. Ja, skat, men kan du huske dengang, vi var et eller andet andet sted? Jeg tror, det var i Tyskland. Jo, det var varmen. Jamen, det der gælder da det samme her, hvis ja, det ikke er. Ja, det er varmt i dag, skat. Ikke i dag, skat. Nej, det kan være, de får et andet sted, når det bliver varmt. Nej, det ved jeg, de ikke gør. Prøv at se dem. Ja. Ej, hvor er de kære. De går nok søge. Skal vi have en med hjem? Det vil da være søn. Det er ikke en anden. Tager vi da to? Ja, skal vi gå og holde græsplænen hjemme, jo? Ja, vores store græsplæne. Ja. De dør da af sult. Det tror jeg også. Så bliver de sultne. De små. De rendte lige hen til moren, og hun rejste sig op med det bums. Ja, det gjorde hun. Ja. Der var ingen vegetarier der. Overhovedet ikke. Ej, hvor er det sødt. Så prøv at se halen. Ja, den kører rigtigt. Bare den ikke falder ned i vandet der. Nej, det, ej, det gør den ikke. Kommer den vel op igen? Den har mælk i mundvigene. Nej. Ja, så giver det ikke os mere. Nej. Kan jeg egentlig godt forstå. Bare lige til dem, der ikke har været her før. Så står der P kun for restaurantens gæster. Men hvis man kører ind, så møder man den port der. Og så er der ellers pladser her til autocamper. Der er sådan noget plastikværk nedunder, så man ikke kører fast. Det synes jeg var meget smart lavet. Ja. Men, masser af strømstik rundt omkring. Ja, jeg tror, det passer med en vogn til hvert stik. Ja.
blev vi lige sulten for sjov. Og Jette, hun går på dash, men vi får snart noget mad, håber jeg. Sidst vi var her, der fik vi popcorn. Nu har vi fået lånt brød med smør til. Og Jette, hun vil have hyldeblomst. Ja, sgu ja. Ja, hun vil. Ja. Skal du prøve? Som I kan se der, Silvan, og vi er på vej. Ja, vi har lige været i Jysk også, men der havde de ikke nogen kurve. Nej. Så nu prøver vi lige Silvan. Men der har de pure og alt muligt andet. Jeg fik lige en ny. Ja. Ja. Ja, ja. Går vi herind og kigger. Så er vi kørt til Nysø. Det er vi. Vi elsker det her sted. Det gør vi. Det er bare dejligt. Ja, simpelthen bare så lækkert. Åh, det er lækkert, ja. Ja. Og nu er vi lige gået en tur rundt om søen, fordi vi skal have nogle skridt jo. Det skal vi. Det siges der jo. Vi skal passe på, at vi ikke sætter bliver selvfølgelig. Så den her gang har vi valgt at gå den anden vej rundt. Ja. Så det er meget godt. Ja, det er faktisk meget godt lige at prøve at lave en venner. Ja. Det er ikke så ringe endda, det er jo mildt. Det må vi sige, det er. Det regner lidt, men... Det drypper lidt, og det synes jeg kun er godt. Gør det? Ja, jeg elsker det her. Regn her, det ved du jo. Ja, støvregn her. Ja, det, ja, det er rigtigt. Det er det. Jeg vil nu godt have set solen, ligesom i går. Det gav altså lidt helt andet. Ja, men når det nu ikke kan være anderledes. Ja, så må vi jo tage det med øje. Heller det her en frost. Alle de myg. Det var det, jeg sagde til dig, men det er ikke brug for mig. Har du vores myggespray med? Nej. Om jeg har myggespray med? Ja. Det ved jeg ikke. Nå, må vi lige hjem og kigge. Jeg tror det faktisk. Ja. Må vi se, om vi blev et. Jamen, vi var lige på vej på vores runde. Og så ser vi lige, at det hele det er oversvømmet der. Øv. Øv. Ja. Så det er rigtig meget. Ja. Så vi skal samme vej tilbage. Men vi kan også se det over, at vandet det går da højere op, end det plejer. Det har jeg som ikke engang lagt mærke til. Nej, det gjorde jeg jo heller ikke. Men ved du hvad, vi går samme vej tilbage, og så... Så kan vi prøve at gå derover. Ja. Så vi kan få nogle ture derover så. Går vi den vej over, ja. Det gør det. Herinde er ikke så oversvømmet. Nej, heldigvis. Ja. Så, men... Så... Ja, det var da lidt af en overraskelse, at det ikke kunne gå på grund af vandstigningen der. Ja, det var da helt vildt. Fuldstændig. Ja. Men nu går vi et nyt sted, vi ikke har gået før. Ja, så det har jeg også. Og kan jo også noget. Det kan jo også noget. Og så er der til Mountain Mike. Hvad er det her? Mountain? Mountain Bike. Mountain Bike, ja. Og det, ikke Bike Mountain. Jeg har altså ikke drukket andet end kaffe. Nej. Bare lige. Ja, ja. Sådan er det. Så, men der er gode stier til cykler. Det er der. Og de er også afmærket på pælene der. Ja. Så. Det kan man godt, hvis man har sin cykel med. Ja. Ja. Men nu er vi på gode ben, og vi lige nyde det her. Ja. Når vi nu ikke har været her før. Det kan være, at vi får øje på noget. Man kan aldrig vide. Det kan være, at vi finder nogle svampe, der skal vagprøves. Ah. Ej, det var gas. Ja. Det tør vi ikke. Nej, det tør vi altså ikke. Så, De er, vi kender nogen, der samler svampe og sådan noget der, men altså, jeg kan sgu se forskel på det. Nej, og jeg tør ikke. Nej. Tør simpelthen ikke. Så, det er noget af det, vi køber. Det er det. Ja. Nu må vi hellere koncentrere os her. Nu går det nedad. Nu går det nedad. Ja. Det ved jeg ikke, om du kan komme nedad uden at komme til skade. Det ser voldsomt ud. Ja, da jeg fik sved på panden her. Det gjorde jeg. Jeg er faktisk sådan helt våd over hele kroppen af sved. Jamen, vi får hvile jo. Ja, vi var ude, hvor vi ikke kunne bunde her, nær sagt. Jeg kunne ikke orientere mig, men nu kan jeg jo også. Nå, men lige pludselig så siger jeg, så må vi nok hellere vende om, hvis vi skal til at hjemme. Ja, så skal vi den vej, det jeg siger, Jette, så. Ja, siger så, det skal vi ikke. Så vi vendte rundt, og ja. Jeg følte, det var forkert. Ja. Men det var rigtigt nok. Ja, det var det sgu. Jeg er glad ved at have dig med. Ja, på et tidspunkt, så siger Jette, nej, vi skal den vej der. Nej, siger vi skal den vej her. Så siger jeg, jamen, jeg går den vej her, siger hun så. Nej, det gør du ikke. Ej. Du går ikke nogen sted uden mig. Fordi... Jamen, jeg tror virkelig, det var forkert. Stedfornemmelse, det har jeg overhovedet ikke. Nej,
Det har endt med, at du har haft ringet til mig, så jeg skulle komme med lommelygte og alt muligt. Ja, det har jeg. Ja, simpelthen. Men nu vil jeg komme hjem. Ja, men det var en god tur. Ja, ja, det var flot. Dejlig natur. Ja, det er slet i skoven ikke det. Og alt det der, det var fantastisk. Men de gør mig du af til, nu skal jeg prøve at se, om jeg kan sige det rigtigt, mountainbikes. Ja, ja, det gør de. De gør rigtig meget ud af det. Ja. Flere forskellige ruter med forskellige vanskeligheder og sådan noget. Ja. Det er vi meget imponeret over. Ja. Så, men nu er vi tilbage, og nu vil vi tage os noget drik og ja, lige få slappet af lidt og hygge. Ben, ja, smide benene op. Ja, det er det, vi er gode til. Det er det. Vi kan lige se heroppe. Fik lige købt 4 kasser der. I kan godt se, det rod, jeg har heroppe. Det skal jeg have ryddet op i. Har jeg fået besked på. Ja. Og så se lige min nye pude her. Og Jettes nye pude. Ja, den er jeg glad med. Ja. Dejligt. Og så de der. Ja. Og så bliver det sgu lige til en ny tandbørste også. Det kunne det opleve til. Ja. Hvad fik vi købt mere? Jamen, jeg kan dårligt huske det. Ja, det ikke mere, vel? Var det ikke det? Var det det? Det tror jeg. Hold da kæft, mand. Vi køber bare, vi ikke skiger, men vi køber, mand. Ja. Ej, det skal... Nej, jeg fik købt nogle store kasser til nogle strømper og noget undertøj. Ja, det er rigtigt, ja. Ja, det har jeg lagt på plads. Ja. Det får vi at se senere. Ja. Ja. Så der blev handlet vildt ind. Ja, ja. Så, men jeg skal have ryddet jeg op i det. Jeg skal i gang deroppe. Så, og det skal jeg nok få gjort, men det bliver ikke nu. Godmorgen. Godmorgen. Så er vi lige på en morgenrunde. Det er vi. Og... ja, tiden er jo længere fremme, end vi er vant. Ja, jeg tror, vi havde sovet rigtig længe i dag. Ja, det havde vi slet ikke. Da jeg kiggede på klokken, så tænkte jeg, nej, den er halvort, vi har sovet for længe. Ja. Men skulle vi jo skrue frem, jo. Ja. Så det håber jeg, I har husket. Ja. Jamen, det har jeg før oplevet en kollega, der ikke kan finde ud af med, ja, med det. Men det er da så godt, at ugerne stiller sig selv. De fleste af dem, ja. Ja. Ikke alle. Nej, så det er ikke det store problem. Ikke for os. Men vi går lige en oversvømmelsestur her. Ja, det gør vi. Skal lige ned bagved og se, der plejer vi at kunne gå igennem også, men det tror jeg ikke, vi kan i dag. Det kan du ikke. I går gik vi jo skovturen. Ja. Ja. Og der er jo ikke så lang tid tilbage, inden vi skal hjem og arbejde igen. Nej, vi kører på sidste vers. Ja, så det er bare med at nyde det. Ja, og vi gør det. Vi gør det. Vi ligger her på en stelplads omkring Ejby Kommune. Men ude ved vandet, eller der er havudsigt, vi kan sådan lige skimpe det, når der ikke er blag på træerne. Men billig stelplads, 75 kroner i døgnet, og det er med strøm og vand. Men her er ikke nogen skraldespand og toiletter eller noget. Men det er billigt overnat, 75 kroner. Jeg kan sådan lige... der er et skur der, men det er vist privat. Vi må holde på græsset, og græsset det er solidt, det er det samme underlag, som der er herude. De bor selv op i det hvide hus der, og ellers så er det bare en stor plads, der står på Park for Night, som jeg lige kan sætte ind. At der er plads til 10 biler her. Så men, det var det sidste. Nu kommer det kedelige, det er, at vi skal hjem og pakke ud. Det er ikke så sjovt. Hej. Hej. Ja, så er vi på vej hjem. Det er hjemme endnu, ja. Ja. Det har været et par dejlige dage. Pragtfulde. Ja. Sort sol og gode ture i naturen og ja, bil og... Ja, der måtte vi lige have telefonen til brug. Nej, jeg var da... For at kunne finde hjem. Jeg var da lidt bekymret, for vi var slet ikke enige om, hvad vej vi skulle gå. Nej, det var vi ikke, men... Men jeg kan opfare bil i, på et lille toilet. Ja, en skudtøjsæsk. Ja. Men ved du hvad, vi fik testet bad og vogn, og vi har prøvet at lægge frit med den. Og... Ja. Så vi har rigtig fået udforsket nogle ting og kommet nærmere, hvad vi har brug for i bilen. Ja. Så det har faktisk været en meget god tur på mange områder. Og på tingene skal ligge henne og også det, ja, alt det der. Ja. Så men vi vil hjem og pakke ud og... gør klar til næste tur her, nær sagt. Der går lige en 14-dages tid i hvert fald. Ja, det gør der. Så vi siger tak, fordi I har set med og følger os. Så kan I have det godt derude. Hej, hej. Vi ses. Hej, hej.